Esma, de una fiesta que go get up. Aroi svet. Uite că mai de una fiesta que go get up. Get up, get up, get up. Hai, dragă. Ja, det er godt. Jeg synes, vi skal prøve ind til ikke kan mere. I må undskylde, så der er shabab nowhere to get up. I må have det godt ud. Vi ses herfra. Nå, drenge, det hedder tak for konkurrencen, vi giver op. Ja, hvor må så er det, ja. Vi er jo ikke siger det. Kom så, drenge, tak for konkurrencen, jeg giver op. Vel tak. Ja, det vil jeg sgu bare ikke mig. Tak for konkurrencen, jeg giver op. Und, der kan man jævla. Skal... Jeg skal sige tak for konkurrencen, jeg giver op. Skal jeg bare komme til? Nej, jeg skal spise den.